Jeg lægger alle mine film ude på YouTube. Nu kan I se min hamster, og det er Tibis og Rasmus' unger. 7 unger, 2 hanner, resten er hunder. Så nu ved I det. Sådan der. Sådan der. Og lige lidt mere med på egen film. Og den der.
Sådan der.